Hvorfor er ægteskab ligesom varmt vand? Når man vender sig til det, så er det ikke så varmt længere. Det er bare gas. Men vil du fortsat have varmt vand, så husk at få serviceret dit gasfyr eller varmepumpe. Ring til Hedensted VVS og Gasservice på 75 89 07 30, eller gå ind på hedenstedgasservice.dk.